mange tak for, at I er kommet for at høre det her foredrag. Altså, vi i min gruppe, der gennem de sidste 7 år eller noget, der er vi fokuseret på at prøve at forstå, hvorfor vi mennesker er bløde, som vi er på hele kloden. Og i øjeblikket arbejder vi meget i Asien og i Sydeuropa, men vi har også, som Rik nok sagt, også fokuseret på Danmark og på Skandinavien og på Nordeuropa. Det er det, som foredraget i dag kommer til at handle om. Men vi bliver nødt til at starte i Afrika, fordi Afrika, det er der, hvor vi alle sammen kommer fra. Det moderne menneske, som det hedder Homo sapiens, opstår i Afrika, og det sker for omkring 200-300.000 år siden. Det er faktisk ikke særlig lang tid siden, hvis man ligesom kigger over en evolutionær skala. Hvad der sker i Afrika, efter det moderne menneske opstår, det vil jeg sige, det ved vi intet om i dag. Absolut intet. Afrika er totalt understuderet, og det er jo, hvad kan man sige, menneskets vugge, så det vil helt klart være på sin plads at gå tage derned og lave nogle flere studier. Man finder altså kun de her skeletdele, som ligner et moderne menneske, og derfor kan vi sige, det er omkring 300.000 år siden. Vi forlader først Afrika, så vidt vi ved, første gang, i hvert fald Sub-Saharan Afrika, som man kalder det, for omkring 120.000 år siden. Og man kan jo spørge sig selv om, hvorfor går vi ikke ud af Afrika noget før? Og det ved vi ikke, men sandsynligvis, en god forklaring er, at det er fyldt med neandertaler mennesker uden for Afrika på det her tidspunkt. Og neandertalerne er stærk og mangfoldig på det her tidspunkt, og det forhindrer sandsynligvis, at folk vandrer ud. Men for 120.000 år siden begynder der at komme nogle forsøg på det, at det moderne menneske forlader Afrika, går ud i Mellemøsten. Men vi kan også se, at de mennesker, som laver de her forsøg, de er ikke efterkommere til nogen af os mennesker i dag. Dem, der efterkommer til os i dag, det er nogle mennesker, der vandrer ud af Afrika for mellem 90 og 100.000 år siden. Og et af de store spørgsmål i menneskets historie er, hvor mange gange forlader vi Afrika, gør vi det samtidig? Og der vil jeg sige, indtil nu viser vores forskning altså, at det sker sandsynligvis en gang eller over en meget kort periode, hvor vi så kommer ud. Og i Mellemøsten til gengæld, lige snart vi kommer ud i Mellemøsten, så begynder de her afrikanere at splitte op. De første, som tager sted ud i denne her nye verden, som de møder, det er de australske aboriginers forfædre og folkene fra Papua. Og det gør de en 20-30.000 år før, mens vi andre sidder der i Mellemøsten stadigvæk og bider negle og tænker, hvor er verden farlig derude. Og så for omkring 50.000 år siden, der begynder vi at splitte op igen og bliver til europæernes forfædre og asiaternes forfædre. Og så er der faktisk en linje mere, som vi lige har fundet, som sandsynligvis dækkede hele den nordlige halvkugle for 30-40.000 år siden, som vi kalder population X, for vi ved ikke meget om den. Den eksisterer ikke i dag i levende liv. Kommer lidt tilbage til de sidste, vi kender af de her X'er, population X. Men de begynder så, asiaterne vandrer ud imod Asien, blander sig med nogle af aboriginernes forfædre, som er derude allerede, og europæerne vandrer op i Europa. Men før det sker, før alt det her sker, så møder vi de her neandertalmennesker. På det her tidspunkt, der er neandertalerne, det er sikkert grunden til, at vi kan komme ud, de har det ikke særlig godt. De er begyndt at blive få og svage, og vi møder dem, og vi ved også i dag, at vi har sex med dem. Så kan man jo selvfølgelig spørge sig selv om, hvorfor har man sex med en neandertaler? Men så behøver man jo bare kigge på, hvad vi ellers har sex med, så er det måske ikke så underligt. Og det betyder, at altså at de her berømte 2-3% af vores arvemasse, alle mennesker i dag, kommer sådan set fra neandertalmennesket. Et af de helt store spørgsmål har selvfølgelig været, hvad er det, der gør, at vi overlever, og neandertalerne uddør? Altså neandertalerne har en hjerne, der er lige så stor som os. De kan tænde ild, de kan lave redskaber, de kan gøre alt muligt. De divergerer for hinanden måske for en 500-800.000 år siden, men det er helt klart folk, som kan man sige, har en altså det er ikke sådan, vi skal ikke forestille os sådan en abe, vel? Altså det er et menneske og med begavelse og så videre. Og det er jo et af de rigtig store gåder. Jeg vil sige, vi har et studie her nu, hvor vi i hvert fald måske har et svar på det, uden at blive driftet helt væk her. Så kan man sige, det vi har kigget faktisk på, hvad kan man sige, hvordan tidlige moderne mennesker
har sex med hinanden, og hvordan neandertalere har sex med hinanden. Og det, som det altså tyder på, det er, at neandertaleren ser ikke ud som om, at de skelner mellem, hvor nært beslægtet du er med dem, du har sex med. Så man kan sige, at de er totalt indavlet. Altså, så de, og det er jo ikke et problem, hvis der er ret mange, så kan man sige, så rent tilfældigt, du ved, så er du sex med alle mulige, og så er der nogen, der bliver lidt mærkelige og sådan noget, men der er også nogen, der klarer den, ikke? Men det er klart, lige snart du bliver en lille gruppe, altså så er det jo et stort problem. Og det vi kan se, det er, at de her tidlige moderne mennesker, som jo også virkelig lever i bitte små grupper, men de har altså en fuld forståelse af, hvad indavl er, og det er at hente partnere udefra, fra de andre små grupper, og det tror jeg er en af hovedårsagerne. Og en anden ting, som er meget interessant i den sammenhæng, er jo, at det moderne menneske, tidligt, de her tidlige moderne mennesker, har masser af kultur. De smykker sig med perler og alt muligt. Vi finder aldrig det hos neandertaleren. Og der kan man jo spekulere på, om i virkeligheden det er signalet om, hvem kan du have sex med, og hvem kan du ikke have sex med. Men vi kommer ud i Europa, og de her mennesker, dem kender vi faktisk. Vi har kortlagt nogle af de her meget tidlige mennesker i Europa. Og de er, altså dem vi finder, er ikke de direkte forfædre til os, men de er nærmest beslægtet med os af alle mennesker i verden. Så man kan sige, at det er genetisk set en slags europæere, som er de første moderne mennesker i Europa. Og det kan man sige, jo, men det er da selvfølgelig, der er alt muligt. Men det kan jeg så fortælle dig, i resten af verden er det langt fra sådan altid. Der har der været mange andre mennesker inden i forhold til dem, vi finder i dag. De her mennesker lever i Europa, så kommer det, der hedder Last Glacial Maximum, altså den koldeste og tørreste periode af sidste istid, for ca. 20.000 år siden. Og der forsvinder og uddør rigtig mange af de her europæiske jægersamlere, og der er én gruppe af dem, som overlever, og det er dem, der spreder sig op i hele Europa, og også dem, der kommer op i Danmark. Fordi Danmark har jo været dækket af is, bortset fra lige et lille stykke af Jylland, Vestjylland. Men isen trækker sig, og det er altså der, de kommer op. Og det er der, hvor Kolberg-kvinden, som jo så er en mand, tilhører den her gruppe af de her, der overlever efter Last Glacial Maximum. Altså, det er meget sjovt med den der Kolberg-kvinde, fordi altså, du ved, da vi startede, vi prøvede lang tid at få adgang til det her skelet for at lave DNA på det. Og de her arkeologer, de sagde jo altid, at der var altid joket med, at kvinderne dengang var virkelig sådan uattraktive, fordi de var sådan nogle robuste, med sådan kraftige øjenbrynspuer og sådan noget, ikke? Og så kom DNA-testen ud, og så viste det sig faktisk, at det var sådan en metroseksuel mand i stedet, som var en af de første mennesker i Danmark. Nå, men samlere, de lever så her i Danmark og i Nordeuropa, og vi ved godt noget om, hvordan de ser ud. Altså det kan du se genetisk, kan man sige, få information om det. Og vi ved, at de er ekstremt mørkhudet, altså virkelig, virkelig mørkebrune i huden. De har blå eller grå øjne, de fleste af dem, og de er små. Og de lever altså her indtil i fred og ro, kan man sige. Og de ligner meget hinanden hen over det meste af Europa. De kommer også fra en enkelt population, indtil at agerbruget kommer. Og agerbruget, det opstår jo nede i Mellemøsten for omkring 11.000 år siden. Der er altså nogle folk, der finder ud af, jamen det kan godt betale sig at tage en vildgræs, og så tage dem fra, du ved, som ikke har store korn og sådan noget, og så bare pleje de andre, og så begynder, kan man sige, at man kan dyrke jorden, ikke? Og de her agerbrugere, de begynder så at sprede sig op gennem Europa for omkring en 10.000 år siden. Og i Sydeuropa, der møder de her jæger, og de har helt vildt meget sex med hinanden. Helt ekstremt meget. De har så meget sex, så de her sydeuropæere, vi ser i dag, de er sådan set mere genetisk beslægtet med de her tidlige agerbrugere, end de er med jægerne. Men efterhånden, som de her agerbrugere kommer op gennem Europa, så af en eller anden grund, så bliver lysten til sex, den bliver altså mindre og mindre. Og når de kommer op i Skandinavien, der er de op omkring 6.000 år siden, der har de altså en lille smule sex, men ikke ret meget.
Og når de kommer over i Rusland og derover af, så gider de overhovedet ikke have noget sex længere. Så afleverer de bare deres redskaber og siger, at I kan gå i gang med at dyrke jorden, men vi vil ikke have noget sex mere. Og det er, hvad kan man sige, det har været en af de helt store kontroverser i europæisk arkeologi, var, hvordan skete den her transition fra jæger og samlere til agerbrugere? Var det faktisk folk, der vandrede, eller var det, kan man sige, en spredning af kultur uden mennesker, at vi bare fortsatte med at være de her jægere, ikke? Op gennem tiden, vi efterkommer her i Danmark direkte efter de her jæger. Og der viser DNA-resultaterne altså i dag fuldstændig klokkeklart, at vi taler om en indvandring. Og det, som også er meget interessant, det er, at de her mennesker, når de kommer op i Nordeuropa, så lever de altså, kan man sige, i parallelsamfund i lang tid med de her jæger. Vi finder jægerne, og så lige ved siden af, så har vi agerbrugerne, men de blander sig ikke med hinanden. Det er altså totalt adskilte samfund. Men så for omkring en 4.000 år siden, så gennemgår de her agerbrugere en kæmpe krise. Vi ved ikke hvorfor, vi prøver at finde ud af det, om det er sygdom eller hvad det er, som gør, at de simpelthen kollapser. Altså antallet af dem går voldsomt ned, og det tvinger dem til at gå ud og have sex med jægerne. Og så sker integrationen. Og lige så snart den integration sker, så i Europa går vi sådan set fra at have været et jæger- og samlersamfund til at være et agerbrugssamfund. Og vi starter med at dyrke jorden og lever en helt anden livsstil. Traditionelt har man jo set det her agerbrugets komme som fundamentet for vores succes som mennesker i dag. Det, man siger, jamen det er, at vi lærte at domesticere både dyr og planter, som gjorde, at vi kan blive mangfoldige. Man kan også se, at de generelt får flere børn, de her agerbrugere. Det er jo også det, der ender med, at vi får byer, kan man sige, ikke? Og det er ligesom det, der har skabt fundamentet for den verden, vi kender i dag. Men altså, i de senere år er folk jo begyndt at stille spørgsmål ved det her, fordi man ser jo også det her agerbrugets komme som årsagen til for eksempel de livstidssygdomme, som vi lider af i dag. Ikke? Altså diabetes for eksempel, type 2 diabetes, på grund af for mange kulhydrater. Ikke? Maden gik jo dengang fra, kan man sige, proteinrig kost til at blive meget kulhydratrig. Det var også der, at man forventede, at de fleste af de her store sygdomsudbrud kommer. Ikke? Det kommer, når man begynder at leve tæt sammen osv. Og det er meget, altså for mig er det interessant, at det er sådan en helt grundlæggende tanke i forhold til livsstilssygdomme og i forhold til infektionssygdomme, at man ligesom siger, jamen dem, der fik agerbruget sent rundt omkring på jorden, det er dem, der lider af de her sygdomme, altså mest. Vi lider ikke så meget af dem i Europa. Jo, vi har masser af problemer med diabetes, men det er ingenting i forhold til, lad os sige, indianere eller australske aboriginere, ikke? Som alle sammen er nogen, der fik, kan man sige, agerbruget sent. Spørgsmålet er så, om det her overhovedet er rigtigt. Altså, og det, jeg vil så sætte spørgsmålstegn ved det, fordi det vi nemlig også ser, det er faktisk, at de her jægersamlere for eksempel, de er allerede adopteret til at modstå patogener fra dyr. Ellers sagde man jo, at det første, når de lever tæt sammen med dyrene, springer de her patogener over, ikke? Og det, så bliver vi bombarderet med patogener, og vi udvikler en resistens imod dem, og det får alle de her aboriginer og inuiter osv., de har ikke fået det her, og det er derfor, de lider under det i dag, men vi når at udvikle denne resistens. Men det vi altså kan se fra dernede er, at de her mennesker allerede, de sene jægersamlere, har allerede denne her resistens. Og vi, som jeg kommer tilbage til lige om lidt, kan vi også se, at de store epidemier sker faktisk før, at man forbyer. Og urbanisering. Så der er altså noget der, der ikke helt spiller, og det er ret vigtigt, synes jeg, at faktisk at få afklaret det her, fordi det er den indgang, vi går ind med verden til, som læger, nu er jeg ikke læge, men læger gør, altså det er ligesom, ah shit, det var sgu ærgerligt for dig, du fik af at bruge sent, ikke? Så ja, bad luck, ikke? På en eller anden måde, ikke? Men det kan være, at det slet ikke hænger sådan sammen. Nå, vi har jo så de her, vi har nu fået agerbruget til Danmark. Vi har fået en blanding mellem de her samlere og så de her folk nede fra Mellemøsten. Så på det her tidspunkt er vi altså en genetisk sammensmeltning mellem de to. Hvad sker der så? Det næste, der sker, det er, at for 5.000 år siden i bronzealderen,
der får vi så endnu en indvandring ind i Nordeuropa og også ind i Danmark. Og denne her gang, der kommer det nede fra Østeuropa, fra den østeuropæiske steppe. Og der er nogle folk, der hedder Yamnaya-folket, som er et hyrdefolk. Store mængder af dyr, som de hyrder. De her folk er høje, slanke og meget lyshudede med brune øjne. Og de begynder altså at vandre henover, nordpå og nordvestpå, ind i Nordeuropa. De vandrer også østpå, hele vejen ind til Mongoliet af. Og i Europa, der møder de så de her agerbrugere, tidlige agerbrugere. Og igen, så ser vi, at når de møder hinanden, så er der konflikt. Man finder altså de her Yamnaya-folk, nogle af de tidlige Yamnaya-folk med pile i ryggen. Og når man så finder ud af, hvor kommer de pile fra, så er det fra en af de her agerbrugere i nærheden, ikke? Som så har fyret den af i ryggen på dem. Så der er masser af konflikt der. Og vi er alle sammen bekendte med Yamnaya-folket på den måde at forstå, at de her store bronzealderhøje, som I jo ser rundt omkring i Danmark, når I kører rundt, ikke? Det er altså Yamnaya-folket. Det er Yamnaya-folkets grave. Men ligesom med de her agerbrugere, som kommer ind, så efter noget tid, så finder man altså ud af, at det kan måske bedre betale sig at få det til at fungere med hinanden, end at gå rundt og slås med hinanden, og man begynder så at gifte sig ind i hinanden. Og det vil sige, at de her Yamnaya-folk bliver altså genetisk set inkorporeret ind i de her tidlige bønder. Og Yamnaya-folket er det, som giver os den lyse hud, som vi har i dag heroppe i Nordeuropa. Det er den, der giver os i høj grad vores høje, vores højde. Og de kommer med al sandsynlighed også med det indoeuropæiske sprog, som dansk jo er en del af. Så de kommer, bringer altså også sproget med sig, kan man sige, som er baggrunden for det, vi taler i dag. Og endelig bringer de en ting med sig også, som vi også alle sammen kender, nemlig det, at de fleste af os her i Danmark kan drikke en mælkekarton fra en mælkekarton, uden at blive syge. Og det her med, at du kan nedbryde mælkesukker som voksen, er noget, der er meget unikt på verdensplan. Der er faktisk ikke ret mange befolkningsgrupper, hvor man kan gøre det her som voksne. Vi kan jo alle sammen gøre det som børn. Men man mister altså, de fleste steder i verden, mister du evnen til at, kan man sige, konsumere ubehandlet mælk uden at blive syg af det. Men den genetiske egenskab har Yamnaya-folket. Og ved at have sex med de her agerbruger, så bliver den altså introduceret, kan man sige, i både den danske og nordeuropæiske befolkning. Og i dag er der jo, som bekendt, omkring, jeg tror, det 80-90% af voksne kan gøre det her. Det, der så sker igen i bronzealderen, det er, at nu Yamnaya-folket kom der for 5.000 år siden, men for omkring en 2.000 år siden, så går der faktisk en udvandring den anden vej. Fra Danmark, fra Nordeuropa, ind over mod Asien. Så vi modtager altså ikke kun indvandring, vi er også selv en befolkningsgruppe, som ekspanderer. Og det er de her, som hedder Sentasta. Og Sentasta-folket er kendetegnet ved at være de første, der har kampvogne. De har altså vogne med, ligesom I ser i Ben Hur, hvor at sådan tohjulede vogne, hvor der så er en, der styrer vognen, og så er der en bueskytte ved siden af. Og der er blevet lavet en dokumentarfilm om det, en kanadisk en, som jeg er med i, og der har de faktisk rekonstrueret sådan en Sentasta-vogn, hvor de så kører rundt, og det viser alle de der billeder, man har for tegninger, hvor de står op med buen, du ved, og så skyder. Det kan man overhovedet ikke. Man bliver til at ligge, du ved, for overhovedet at ramme noget som helst. Men de her Sentasta-folk opstår altså i, kan man sige, i Nordeuropa og også inklusiv Danmark. Og i mange år, der troede man, at det var omvendt, at det var asiater, der kom ind som Sentasta ind i Europa, altså fra Asien af. Men vi kan genetisk se, det er overhovedet ingen skid med asiater at gøre, det her, det er nordeuropæere, ikke? Som så altså ekspanderer hen over Uralbjergene og hele vejen ind til Mongoliet og til Vestkina. Og
De her Sintasta-folk, de udvikler sig så til, kan man sige, til det, der hedder, måske har nogen af jer hørt om dem, det, der hedder skytterne. Skytterne fra, hvad hedder det, det er sådan meget berømt hestefolk, som du finder på steppen, den østeuropæiske og vestasiatiske steppe i begyndelsen af jernalderen. Og det er, kan man sige, europæere, som altså møder for en lille smule asiatisk ind, men det er genetisk set europæere og nogle nordeuropæere, som er nært beslægtet med os. Og vi lever så, altså inden der, det er ret vildt, da vi fik resultaterne, altså derinde i Centralasien, inde ved Mongoliet, som jo i dag er befolket, altså af mongoler, ikke? Der, hvad hedder det, der ser vi altså, at det er domineret af europæere indtil for mindre end 1000 år siden. Så er det europæer, der er der. Kan I huske de her, det kan I måske huske, jeg kan huske det fra min barndom, da man i Vestkina fandt de her mumier med rødt hår og sådan noget. Og alle sagde, hvad er det her for noget? Og det var før Marco Polo, og hvordan kunne det hænge sammen? Ikke? Altså man troede jo, Marco Polo var ligesom den første europæer, der var vandrede ind i Centralasien. Ikke? Og det, nu har vi aldrig fået lov at genetisk teste. Kineserne kan meget dårligt lide det her med, at der skulle være noget andet end kineser i Kina. Men jeg vil vædde på, at det her det viser sig at være Sintasta folk, som altså er kommet ind den vej. Og det, der så sker, er, at efterfølgende inden for de sidste 1000 år, så er hesten blevet domesticeret. Jeg skal nok fortælle lige om lidt, hvordan det sker. Men så bliver hesten domesticeret, og så vælter det ind på den her steppe med folk af asiatisk baggrund. Alle mulige grupper af krigere på heste, hvor den, kan man sige, hunderne, som I sikkert har hørt om, ikke? Og så er der forskellige relaterede, du går til Genghis Khans, Golden Horde osv., som altså vælter ind og simpelthen fortrænger, om du vil, og blander sig med og fortrænger de her europæere. Og det, der er meget sjovt, det er, hvis du genetisk set kigger på sådan nogle folk inde i Centralasien i dag, så er de sådan, hoveddelen af det, det er fuldstændig asiatisk. Altså så alle sagde, om det er asiater det her. Og så er der sådan en lille bitte snært tilbage af noget europæisk. Og det sagde folk jo oprindeligt sådan noget, det er bare russerne, der kom, ikke? Eller et eller andet ned i Mongoliet, du ved, ikke? Og havde noget sex der. Men nej, det er faktisk fra de her Sintasta-folk, som kommer tilbage. Så det er jo et eksempel på, det er i Centralasien, både at vi som europæisk befolkning sådan set har koloniseret andre områder, men også at, kan man sige, den fordeling af mennesker, vi har på jorden i dag, kan være meget, meget, altså noget, der er sket for meget kort tid siden. Og det er Centralasien altså et eksempel på. Med hensyn til hesten, det vil jeg lige nævne, hesten er det, domesticering af hesten, altså tæmning af hesten, som sker for omkring en 6.000 år siden, er jo det, der skaber hele denne her dynamik. Det er det, der gør, at du får de her enorme folkevandringer på steppen. Det er også det, der gør, at Yamnaya-folket kan komme rundt, både ind i Nordeuropa og ind i Centralasien osv. Og i mange år, der har man jo troet, at dem, der tæmmer hesten, det er jo selvfølgelig nogle af de her agerbrugere, ikke? Fordi de har jo allerede tæmmet andre dyr, ikke? Og så fanger de hesten og tæmmer dem. Men det, som vores lyse resultater viser, vi har været i Kazakhstan, hvor man har det ældste sted, du ved, hvor det er noget, der hedder Botai, hvor man har beviset for en domestisk hest, altså hvor man er redet på den, og man har, du ved, der mærker efter seletøj i munden på dyret osv. Og så genetisk kortlagde vi de her, og det er den sidste population, vi kender for denne her population X, som jeg talte om, som altså spaltede ud samtidig med europæere og asiater spaltede ud fra hinanden for 50.000 år siden. Og som ikke findes i dag. Vi finder dem kun som sådan nogle genetiske signaturer rundt omkring i nutidige befolkninger. Men de allersidste, vi kender til dem her, det er altså efterkommerne af dem, af de her jægere, det er dem, der domesticerer hesten. Og det er jo altså folk, som jæger heste. Altså de simpelthen, de løber rundt og prøver at slå de her heste ihjel, og på et tidspunkt, så er der en af dem, der hopper op på den. Det er at ride dem, ikke? Og det er jo altså, og den begivenhed er simpelthen det, der transformerer menneskets mulighed for at kunne bevæge sig rundt omkring i verden. Og det er jo nu, fordi vi ikke har heste i dag, ikke? Havde vi levet, hvis vi nu havde stået og sagt det her for
eller andet i 1800-tallet, så havde jeg sikkert siddet og sagt, wow, i dag er der jo biler det hele, men anyways. Godt. Jo, så når vi kommer, altså vi ved desværre, at vi ikke i vores Danmarksstudie, jernalderen i Danmark, jeg talte jo om jernalderen her på den centrale steppe, det er jernalderen, det vi taler om her, altså de for omkring et par tusind år til omkring tusind år siden. Og der er vi med hensyn til Europa, der er vi altså ikke nået så langt. Vi har alle prøverne, men vi har desværre ikke pengene til at lave det. Men vi har lavet en lille smule på vikingetiden. Altså det, vi sidder og analyserer data, og vi behøver desværre også at lave flere data for at gøre det studie færdigt. Men det er jo selvfølgelig en af de ting, som vi som danskere og skandinavere er meget interesseret i. Man kan sige, det mønster, som viser sig, altså der må I tage mit ord med et grant salt, for vi, som sagt, vi er jo langt fra færdige. Altså. Men det, som det ser ud, som om det viser sig, det er, at vikingerne i modsætning til alle de andre, de blander sig sgu ikke med nogen. Altså, de tager ud i verden, jo, de sejler ud, ikke? I deres skibe og konger og alt muligt. Ikke? Det kan også godt være, at de voldtager nogle kvinder og sådan noget på vejen, det skal jeg ikke udtale mig om, men det, der er det besynderlige, er, at de tager ikke nogen med sig tilbage. Altså, det er som om, at man forbliver. Altså, man blander sig simpelthen ikke med den lokale befolkning, i hvert fald ikke ved at tage dem tilbage. Så i Grønland, for eksempel, hvor vikingerne jo også kommer op, og de såkaldte nordboer, der er simpelthen ikke noget, der er ikke noget inuit-DNA i de her vikinger, som er her. Så det er meget specielt, og jeg kan huske, at jeg skulle lave sådan en ansøgning på de her vikinger, ikke? Og det er sådan, du ved, det er jo historisk har de jo gennemgået sådan alle mulige faser, ikke? Altså hvor man sådan kigger på den stærke viking, og det har været sådan brugt nazistisk og sådan noget, sådan på den rene arie og sådan noget. Der må man så sige, altså det passer sgu desværre sådan rimelig meget til det nazistiske, den der nazistiske idé der. Så det var ikke lige det, jeg forventede, altså, men jeg vil sige, det er sådan lidt i den retning, det går, at du kommer bare og holder dig ren og genetisk ren og slår ihjel, ikke? Men ja. Jeg vil lige, fordi Grønland er jo også en del af Danmark, så jeg vil også lige sige en lille smule om den grønlandske historie. Det var jo der, som Lasse sagde, det var der, vi startede med at lave det første genom fra et fortidsmenneske, og alt det, jeg stod her og talt om, det bygger jo sådan set på den teknik, altså, som vi udviklede dengang. Den er så blevet forfinet siden, men det er sådan set basalt set det, vi gør. Ved at kortlægge hele arvemassen, og så kigge på, hvad den fortæller os om folkevandringer og et mixtures og så videre. Det er heller ikke rigtigt. Den fik ikke forsiden på Science, det var på Nature, vil jeg lige sige. Og så er det heller ikke en inuit, det er en paleoeskimo, men bortset fra det. Det er sådan, at man i Grønland, kan man sige, så finder du de første evidenser for mennesker, er omkring sådan 4-5.000 år siden. Her har det et af de helt store spørgsmål været, at de her mennesker, forfædrene til nutidens inuiter og grønlændere, eller er det nogle andre mennesker? Der er nogen, der har foreslået det ene, der er nogen, der har foreslået det andet, der er sågar nogen, der har foreslået, at nogle af de her paleoeskimoer var indianere, der vandrede op nordpå til Arktis, og så fra Canada gik ind i Grønland osv. Og det, som vores resultater meget klart viser, det er, de her mennesker, paleoeskimoer, som vi kalder dem, er nogle andre mennesker. Det er ikke de direkte forfædre til nutidens inuiter. Det er heller ikke indianere. Det er deres nærmeste nulevende slægtninge, de lever i Sibirien, forskellige steder i Sibirien i dag. Og det, som er unikt ved de her mennesker, de kommer ind i Alaska for omkring en 5-6.000 år siden, og vandrer altså ind i Canada og så videre ind i Grønland. Og det, som er, der er et par ting, som er helt specielle ved de her mennesker. Deres mitokondria-DNA, det er den del af DNA'et af arvemassen, som kun kommer fra moren. Den er alle sammen den samme i dem alle sammen. Og det vil jeg sige, det har vi aldrig nogensinde set før i en gruppe mennesker. Fordi normalt altså, har du mange forskellige år, altså hvis du har en vis diversitet, genetisk diversitet, mangfoldighed, så har du altså også, kan man sige, forskellige mitokondrier. Og det, sådan set fortæller os, det er, at dem, der dengang krydsede fra Sibirien ind i Alaska, det har været meget, meget få mennesker. Måske har det været nogle få mænd, en enkelt eller to kvinder.
Ikke? Og det er sådan set dem, der giver ophav til alle de her paleoeskimoer, som så befolker Alaska, Canada og Grønland. Og det giver god mening også, fordi da vi lavede det første genom for sådan en paleoeskimo der fra Grønland, så var personen sindssygt indavlet. Og vi kunne ikke forstå, vi tænkte, hvad fanden er det for noget det her? Er det sådan noget fætter kusine noget og sådan nogle ting? Ikke? Men i virkeligheden, det som sandsynligvis er sket, altså, det er jo bare, at fordi de var så få dem, der kom ind, altså den der founding-population, så selv når en mødte en fra Vestgrønland, mødte en fra Østgrønland, af de her paleoeskimoer, jamen så var de nært beslægtet med hinanden. Og det, som er meget specielt ved dem også, og som vi altså ser meget sjældent, måske bortset fra vikingerne, nu må vi se, hvordan det falder ud, men det er, at de her paleoeskimoer blander sig ikke med andre mennesker. Altså, de har jo helt sikkert mødt indianere, sydpå, altså nede i skovområderne i Canada og i Alaska. Vi ved det, altså at der er områder, hvor der er overlappende kultur osv. Men det ser altså ikke ud som om, at de har genetisk blandet sig med de indianere. De har altså holdt sig for sig selv. Og det betyder så, at da inuiternes forfædre kommer, de kommer så ind, også fra Sibirien af, men ind i Alaska for omkring et par tusind år siden. Og her der udvikler de sådan en hvalfangerkultur, meget teknisk, virkelig fin kultur, altså til at fange hvalpattedyr. Og så spreder de som en lynets hast henover Nordkanada og ind i Grønland. Og lige så snart de møder de her paleoeskimoer, så uddør paleoeskimoerne inden for nogle få hundrede år. Lige snart inuiterne er der, bang, så er de færdige. Og det, der er interessant både, det er jo, at inuit-savnene, taler jo faktisk om et folk, der hedder Dunit, eller noget i den retning, som de siger var nogle mennesker, de mødte på deres vej, og som var bange af sig, og løb op i bjergene og forsvandt, når de kom ned til deres lejre. Og med al sandsynlighed vil jeg sige, det er faktisk de her paleoeskimoer. Og de sidste af de her paleoeskimoer, det er ret vildt at tænke på, de uddør for bare 700 år siden. Altså ikke, der uddør hele den her befolkning her. Der har været alle mulige spekulationer om, at der var nogle rester efter dem i Canada, som man fandt i 1930'erne og sådan noget, fordi de havde en anden kultur end andre inuiter og så videre. Men vi har genetisk til os på Østgrønland har man talt om, jamen det her var måske efterkommerne af paleoeskimoerne og så videre, der overlevede her. Men vi har genetisk testet alle de her. Kommer alle sammen ud som inuit. 700 år siden, der er det slut med dem. Så hvad kan vi så lære af noget af alt det her? Jeg ved ikke engang, hvor meget tid der er gået, men okay, jamen, så er det ikke helt galt. Hvad kan vi så lære af alt det her i forhold til i dag og indvandring og så videre? Og danskhed, for den sags skyld, hele den der debat, der er kørt. Altså det første, jeg vil sige, som jeg i hvert fald har lært af det arbejde, som vi har lavet, det er, at danskhed er jo noget, som er i konstant forandring gennem historien. Det var meget væsentligt. Altså, da jeg voksede op, så var det ligesom, der var ligesom tanken, den dominerende tanke var, at vi kom fra stenaldermanden, ikke? Altså fra Kohlberg-kvinden, Kohlberg-manden. Og så var der ligesom lige linje op, ikke? Til danskerne i dag, ikke? Og så var det først i 1960'erne, da tyrkerne kom, der ligesom skete noget, ikke? Men ellers så var der sgu ikke foregået så meget. Vi lærte nogle forskellige ting undervejs, ikke? Og lave lidt bronze og dyrke jorden og sådan noget, men det var alt sammen noget, vi ligesom lærte, men det var de samme mennesker, der var der. Og der må man bare sige, DNA-undersøgelserne er fuldstændig klare, hvad det her angår. Det er ikke sådan, det hænger sammen. Altså, vi er altså et samsurium, kan man sige, genetisk set, af en historie af indvandring, og som I også kan høre, af udvandring, for den sags skyld, har vi jo også påvirket andre. Jeg synes også, det man kan lære indtil nu er også, at indvandring kommer på den korte bane med en pris. Så lige meget hvor vi har kigget hen, så er der problemer, når der kommer indvandrere. Så det kan man sige, det er ikke specielt nyt i dag. Altså, det er parallelt samfund og krig og vold og alt muligt. Og det kan man selvfølgelig sige, det er jo rimelig nederen, men hvis man så kigger på den lidt længere bane, så må man altså sige, at så har det givet os rigtig meget. Og det har det gjort, fordi at vi både genetisk set har, kan man sige, fået nogle tilpasninger
leveret udefra, og vi også kulturelt set har fået nogle tilpasninger udefra. Og det, man skal huske på der, hvis man kigger på den lidt længere bane, det er jo, at vi lever i en verden, og det gjorde man også dengang, det har vi altid gjort, som er i konstant forandring. Det skal man jo huske på. Omgivelserne omkring os ændrer sig hele tiden. Det kan være mange grunde til politik, det kan være klimaforandringer, det kan være alt muligt. Ændrer sig hele tiden, og dem, der overlever, er dem, der kan tilpasse sig de her forandringer. Dem, der ikke tilpasser sig, forsvinder. Og det er jo klart, at hvis vi forestiller sig, at der er nogle mennesker, som ligesom Yamnaya-folket, som har, det har taget tusindvis af år at få den her evne for eksempel til at drikke mælk fra en mælkekarton, ikke? Når vi så har sex med dem, så får vi den pakke leveret gratis. Bang! Så er den der. Det ene, der bare skal ske, det er, at den skal begynde at spredes op i befolkningen, men vi behøver ikke få de der mutationer, som skulle til for, at, du ved, at det kunne ske, ikke? Altså, så man kan sige, genetisk, både genetisk set og kulturelt set på den længere bane, får man altså noget ud af det. Og så kan man jo sige, det andet, man kan lære, som jeg gav et eksempel på, det er jo det her med paleoeskimoerne. Hvad sker der, hvis du isolerer dig over lang tid? Det, der sker, det er, at du uddør. I værste fald uddør, i bedste fald, som vi ser med australierne for eksempel, vi har også lavet meget arbejde i Australien, det er, kan man sige, at du kulturelt set udvikler dig meget langsommere, i hvert fald materielt kulturmæssigt, langsommere end, end der, hvor at der er en masse udveksling. Og for Australiens vedkommende er det jo et spørgsmål om, at de fysisk set har været isoleret. Altså, det er en ø, ikke? Og den er svær at komme til. Og man kan sige, at mange af de stenredskaber, du finder i Australien, altså helt op i historisk tid, minder jo om de stenredskaber, som vi havde, da vi forlod Afrika. Altså dermed ikke sagt, at de er dumme eller noget som helst, det er de ikke. Men jeg siger bare, at det, at man ikke får det her input, fordi det er jo igen, hvis man tænker over det, er det jo egentlig ret logisk. Altså, jeg mener, du sidder forskellige steder i verden, forskellige klima og alt muligt, forskellige dyr og alt muligt, ikke? Og så specialiserer man sig og bliver dygtig til noget, ikke? Bliver dygtig til at proppe frø i jorden og få det til at gro og pleje dem, eller bliver dygtig til at jage eller et eller andet. Og det er klart, ligesom med generne, hvis du møder de her mennesker, så får du den pakke leveret gratis. Altså. Og mennesker har så igennem historien her været meget pragmatiske. De tager det, som er godt over tid, og smider det væk, som ikke var så godt. Ikke? Så man kan sige, i forhold til, det ved jeg ikke, altså i forhold til i dag, det vil svare til, at efter 100 år, ikke, så spiser vi shawarma til morgenmad, men drikker kaffe til frokost, eller fanden det nu er. Ikke? Altså, du ved, det bliver sådan en, ikke, vi tager det, der er godt for hver af dem. Ikke? Så jeg vil sige, der er ingen tvivl om, at indvandring kan selvfølgelig også være farlig. Altså, hvis du kigger på Native Americans, altså, du ved, de er næsten blevet devastating for dem med den europæiske indvandring. Men det er jo også fordi, at indvandringen, kan man sige, den er meget, altså indvandrerne er meget mere rige i antal, end dem, der bor der. Ikke? Det er jo en stor forskel. Men man kan i hvert fald sige så meget, at dem, som ikke gør det, så er du færdig. Altså. Man bliver nødt til, man kan altid diskutere, og det skal jeg ikke gøre mig klog på, det der med hvor mange og hvorfra i verden og alt muligt andet. Altså, men man kan sige så meget, det er, at vi behøver altså indvandring i en eller anden omfang. Det er bare det, jeg vil sige. Så det sidste, jeg vil, som sådan en take-home message, det er jo, hvordan får man så integration? Det er jo et stort spørgsmål i dag, ikke? Jeg sad og talte med en her forleden præst her i går, ikke, til min søns fodbold, som sagde, jamen det gør man ved at lukke for alle de arabiske kanaler, fjernsynskanaler. Og det kan også være, det skal jeg ikke udtale mig om, fordi det er før min tid, altså det er jeg jo, der havde man ikke fjernsynet, men man kan sige, det vi ser, det er altså, at det, der er vejen frem, det er jo sex, altså. Det er helt klart. Nå, altså, det er helt tydeligt. Altså, lige så snart der er sex, så løser det sig selv. Altså, der går nogle få generationer, så er det klaret. Altså, det er jo det, vi ser. Altså, det er før sexen, så er der bare problemer og problemer og problemer, ikke? Og så lige snart man udveksler kvinder og mænd med hinanden, du ved, så går det lynhurtigt. Så den klarede. Så jeg vil sige, altså hvis man skulle lære noget der, så er det sådan noget med at lave dating sites på nogle multikulturelle dating sites eller et eller andet, altså du ved, for at få det der til at køre, ikke? Så det vil jeg sige, det er løsningen på det. Og det ja, nu glemte jeg sgu alt det der, ja, der er masser af ting, jeg har glemt, så en af de ting, jeg ville have sagt noget om, det var den der marmutknogle, ikke?
Men det, jeg kan sige til jer, det er, at bare lige for at en lille historie med på den her. Ikke? Mammuten og alle de der store istidsdyr, når vi ikke at komme ind på, men altså, de uddør jo, kan man sige, i virkeligheden ved slutningen af den tid, hvor vi har jægersamlere. Altså. Og der er jo mange, blandt andet min kollega over i Aarhus, en af mine kollegaer, som mener, at det er de her jægersamlere, som dræber mammuten og alle de andre store istidsdyr. Og det er derfor, at vi finder deres knogler. Jeg mener jo selv, det er klimaforandringer. Altså det er det, som vores data, vil jeg sige, helt klart, utvetydigt viser. Men i hvert fald kan I se sådan en mammutknogle her. Den er fra Sibirien, og den tog jeg med, dengang jeg var rejste på de kanter tilbage i 91, og der tog jeg en masse knogler, du ved, man finder altså mammutknogler og stødtænder og horn fra uldhåret næsehorn og bison og alt det der. Det finder du altså lige så mange af, som du finder muslingskaller på en sandstrand. Det er helt vildt. Altså man tror simpelthen ikke, altså du sejler rundt på floden, og der stikker bare knogler op og tænder op og alt muligt af jorden, ikke? Og det var derfor, jeg begyndte at undre mig, hvad fanden skete der med de der dyr, altså. Ikke, vi finder mor det hele. Men jeg tog så en masse af de der knogler med hjem, store tønder med dem, slæbte vi afsted med i kanoen, og mine forældre, du ved, de var jo ved at gå op i limningen, de stod og fyldte op i hele garagen, ikke? Alle de der knogler, og på Zoologisk Museum ville de sgu ikke have noget med dem at gøre, det sagde jeg, nej, det interesserer sig ikke. Og så begyndte vi jo på det her DNA-studierne, ikke, og arbejde med istidsdyrenes uddøen. Og så fik jeg jo brug for dem alle sammen. Og den her knogle her, den er faktisk blevet brugt, som I kan se, der er nogle huller her i. Og det er til at vise, at mammuten, de blev altid fremstillet som de der rødhårede mammutter, ikke? Så står der sådan en med sådan noget bronzefarvet hår, ikke? Ligesom på Zoologisk Museum. Men det, vi kunne vise genetisk, det er, at de har haft alle mulige forskellige farver. Altså, der har både været hvide og sorte, sorthårede og rødhårede og alt muligt andet. Men det var, fordi jeg fik besked på, at jeg skulle tage noget med herind, så jeg tager denne her. Så den kan lige gå lidt rundt og... Så kan I kigge på den, mens vi tager spørgsmål. Okay, tak for det.